Det kom Kina her, og det blev tid til en god klassisk tycoon. Vi skal ikke bare spille House Tycoon. Nej, nej. Vi skal da ikke bare spille Mansion Tycoon. Nej, nej. Vi skal spille Super Mansion Tycoon. Så vi skal bygge noget af det derovre, går ud fra. Og jeg er lidt spændt på, hvordan det kommer til at gå. Men vi har det der nu, ikke? Vi er allerede godt i gang. Har vi nogen penge? Har vi nogen penge? Vi har en anden ting, vi lige skal. Jeg skal bare lige have lidt monetos der. 1, 2, 3. Vi skal lige have den næste dropper også, ikke også? Og for det skal vi bruge 20. Mange penge har vi? Hvor står det hen? Kom igen. Der, vi har 0 penge. Okay. Vi har 0 penge, ikke også? Hey. Hey, Kristik Bjørn. Hey, dude. Okay. Har vi 20 nu? 19. 20. Han har gjort det. Okay. For det leder mig faktisk videre til det næste, der er sket, ikke også? Vi har ikke en. Vi har ikke en to. Vi har ikke engang to. Vi har hele 3. Det var 6. 3. Nye gudfans, vi skal sige velkommen til her på kanalen. Og det er rigtig, rigtig mange, og ved I hvad, dudes? Det er jeg rigtig, rigtig glad for. Så stort velkommen til... Jeg har skrevet ned her også. Christian Andersen er... Og så har vi Simon Myklebust. Og sidst, men absolut ikke mindst, har vi Liv Emilie Villadsen. 3 styks. Tusind tak skal I alle tre have. Ved I hvad, dudes? Det er jeg rigtig, rigtig glad for. Jeg er kæmpe glad for det. Jeg sætter faktisk så meget pris på det, at I ved det slet ikke. I skal bare vide, at det er jeg rigtig, rigtig glad for. Så tusind tak for, at I har valgt at blive gudfans her på kanalen. Og skynd jer over på Discord, hvis I ikke allerede har gjort det. Og få aktiveret jeres ting derovre. Og bliv venner med mig på Roblox. Men er I klar til, at vi fortsætter? Jeg tror, der er nogle fans der. Det er da ikke Jesse Bjørn, ikke også? Jeg mener også, at han er gudfan. Ikke også? Der er Grizzly. Jeg ikke, og så er der en, der hedder Karaoke Finn, som jeg ved ikke, om han er fan, men han har i hvert fald sendt mig en venanmodning. Så muligvis fan, ikke også? Hvor mange penge har vi? Vi har 124, så vi køber den her. Skal den, og vi skal også have den næste. Den koster kun 80. Det er billigt. Hvor mange har vi nu? Vi har 81. Det er perfekt. Det er perfekt. Upgrader. Vi skal altid have upgradersne. Upgradersne er awesome, fordi de opgraderer hele gøjmåde. Så har vi en dropper til, vi kan købe en... Okay, det næste, vi kan købe, det er for Robux. Jeg har på fornemmelsen, at vi kommer til at skulle bruge det. Hvor mange penge har vi? Vi kommer til at skulle bruge det. Vi kommer mega meget til at skulle bruge det, ikke også? Nu gør vi det her. Fordi jeg kunne godt tænke... Hey, Robovillas. Godt at se dig. Kia! Sådan. Er fan. Undskyld, det var ikke med vilje. Jeg skulle bare se, om den virker, ikke også? Vi skal også have... Vi kommer til at skulle bruge en mega upgrader. Nu siger det bare lige, ikke også? Vi kommer til at skulle bruge det. Så er den der! Prøv lige at droppe sådan en igen. Okay, sådan. Nu laver vi... der står den der. Nu laver vi nogle penge, ikke også? Og de penge skal vi bruge... på at købe et hegn. Ikke også? Det første, vi køber, er altid et hegn. Vi elsker... Nej. Grizzly? Nej. Er fan ikke dræber? Hey, dudes. Okay, vi skal have dudes. Er der en fan ikke dræber? Jeg kan ikke love det. Jeg kan ikke love noget. Vi skal også have en pattern. Godt, skal det er billigt. Vi skal have en port. Det skal jeg videre med. En port. 2.000. Hvordan skal jeg nogensinde få 2.000? Der ligger 800 herover. Oh my god. Okay, jeg håber lidt, der kommer nogle flere måder at tjene penge på, fordi... Ellers så bliver det et langt spil. Det bliver virkelig langt spil. Hvad har vi købt der? En bakke? Vi har købt en bakke. Lad os købe dem der. Det er vi glade for det der. Råber vi deres? Okay, kan vi købe et eller andet en port hertil eller sådan noget? Det kunne være fedt. Okay, rolig nu. Der kommer lidt penge ind, men det æder mig ikke særlig mange. Okay, det næste vi skal købe er træer. Sådan, han har købt træer. Wow. Jeg er lidt i tvivl om, hvorvidt det er en mansion, vi er ved at bygge, eller om det er en skov, vi er ved at bygge. Men det er fint nok, så køber vi nogle trapper. Yes, første etage, det er det, vi skal bruge. Der var den, første etage. Han har købt første etage nu. Så er vi ligesom i gang, hva'? Kan I se det der? Droppers! Need it bad. Jeg går ud fra, det droppers. Det er droppers! Yes! Jeg troede lige, der ikke ville komme flere droppers, fordi så ville det komme til at tage mega lang tid der. Hvor mange penge har vi? Vi har nok til den der. Yes, sirs. Så langt, så godt. Okay, det der kommer til at give lidt i hvert fald. Lad os se. Skal jeg herned og samle dem op hver gang? Det virker lidt dumt. Rufelast, hvad sker der? Nej, det er Christian. Så lader han lige sit svær væk. Så lige, hvordan jeg logger ham til at lægge sit svær væk. En garage. Jeg tænker... Nej, hvad sker der? Christian, du kan godt droppe det der. Okay, hvad sker der? Jeg så dig også, da du spillede det der Flight Simulator. Det kan jeg faktisk godt huske. Du fløj rundt også. Men der, det er svært at finde en anden i Flight Simulator, ikke også? Vi kan upgrade den.
Oh yeah. Så her er der ikke nogen Roblox ting. Hvor falder de hen? Ah, de falder ned, så får vi stadig brugt de her upgrades og sådan noget. Det er awesome. Det synes jeg, du har godt om det der. Sådan. Finger. Okay, så vi kører det akvarie. Det er alle pengene værd. Er akvarie altid alle penge? Hvor mange penge har vi? Vi har 800 penge. Okay, så vi skal have nogle walls. Det bliver vi glade for. Se bare der. Vi er allerede fuld gang, mand. Wall deck, har vi... Det bliver flot, det der. Det bliver rigtig flot. Det der kommer alle til at elske. En hoveddør. Sådan. Og en plante. Ah. Råber Villas. Du skal ikke kravle op på mit hus. Det er vildt smart. Det er vildt smart, at man kan kravle over det der. Okay, toilet. Det skal vi af. Og et spejl, så man kan... så kan man sidde på toilettet, mens man ser sig selv i spejlet. Det er smart. Det er... Råber Villas. Okay, en dør til toilettet. Nok også meget rart. Lad os lige... Fordi vi har brugt en del penge nu. Lad os lige købe balkongen. Kan vi købe balkongen? Det tror jeg, vi kan. Der. Ha, hvor skønt. Lad os lige få samlet nogle monetas op hernede. Se bare der. 5.000 af de lange. Sådan. Så kan vi købe. Så skal vi have garage. Det kan jeg godt lade dig for. Garage. Ting. Okay, det er så bare en kasse. Vi har købt en kasse og en port. Oh yeah. Oh yeah. Og en drive. En indkørsel. Sådan. Sådan. Dem bliver vi glade for. Garagedør. 4.000. Det er der ikke penge til. Okay, vi kan åbne den der. Vi kan lukke den her. Okay. Det er skønt. Hvem er der på? Kristbjørn, hvordan kan du være noget længere end mig? Okay, der er du okay. Men stadigvæk. Jeg troede lige, du havde snydt og brugt Robux. Det er nemlig snyd. Det vil ikke snyde, hvis man bruger Robux. Det vil vi ikke have. Så mange penge har vi der. Vi har to af de lange her. Det er ikke fordi, vi vælter os i penge. Jeg tror, vi skal op og have næste etage også for at få flere droppers. Det kunne godt være måden at gøre det på, måske. Men omvendt vil jeg også bare gerne køre alt det her. Okay, vi kører stairs. Second floor. Yes. Stairs. Yes. Sådan. Skal vi se, om der kommer til at være droppers her? Yes, sirs. Droppers til at komme kine. Okay, hvor mange penge har vi? Vi har 2.000. Vi skal have alle droppersne. Hvad har vi her? En 28.000. Okay, vi skal have pænt mange penge til at køre dem her. 4.000. Hvad sindssygt spil. Okay, det skal vi have. Så skal vi da have. Så kan vi bare køre nu. Det er ikke noget problem. Jeg håber, at den giver mange penge så. Fordi hvis jeg nogensinde skal tjene 28.000. Ikke også? Hvad er det der ved? Weapon room floor. Need that. Når vi lige har købt neon dropperen her. Vi kører lige neon dropperen her. Der. Den koster den nette sum af 4.000. Det er billigt. Meget billigt. Han har købt den der. Okay, så 15.000. Okay, 9.000 for den næste. Okay, så det er pænt dyrt heroppe, vil jeg sige. Vi går lige hernede, hvor det er lidt billigere, ikke også? Vi kører 3 til 70, det er billigt. Jeg skal have 3 indenfor, det er klart. Det skal man selvfølgelig have. 8.000 for en hemmelig dør. Vent, jeg ved, man er lidt med. Jeg kan godt love dig for. Lad os få det her. Det her vil vi gerne have. Sådan. Ah. Køkken, 80 kroner. Sådan, det er billigt for et køkken. Det er billigt. Ah. Det er meget fint, det her. Hov, hvem er du? Altså. Hvad er det? Okay. Jeg går ud fra, at hun ved, hvad der kommer til at ske nu. Hvis der er... Hun skal fan. Hey dude. Så skriver vi hey dude, ikke også? Hey dude. Kiai! Nej. Vi gør det ikke. Vi er søde ved fans. Vi har altid været søde ved fans. Vi kommer altid til at være søde. Hvad kan vi gøre her? En tv til 80. Det er billigt. Det er et stort tv til ikke særlig mange penge. Har vi flere penge nu? Jeg har brugt alle mine penge. Oh my god. Heldigvis er der 6.000 hernede. Det er ikke nok. Vi skal bruge helt vildt mange penge nu. Det er ikke nok, det her. Okay, det er lige meget. Okay, det er lige meget. Det gør ikke noget. Vi kan købe trofæer. Ja, sådan. Til at fejre, hvor alle de ting, vi har opnået i Roblox, indtil videre. Så har vi nu de her trofæer, og alle er glade for dem. Vi har købt et lille ildsted. Se, i midten af det hele der. Det er smart. Vi har købt et lille bord. Det er smart. Er det et lille bordakvarie? Den her, de havde man ikke meget plads, de her små fiskere. Det er næsten synd for dem. Se, de ser også helt kede af det ud. De ser helt... Hvad skal jeg lave? Hvad? Okay, de må godt være der. For nu bygger vi altanen. Der. Jeg vil gerne på at købe vand 400. Oh god. Vi har en swimming pool. På balkongen. Vi har en swimming pool på balkongen. Det er fortjent. Det har vi fortjent. Okay, nu har vi penge til at købe en dropper mere. Ikke også? En dropper mere er lige præcis det, vi vil have. Fordi det, vi i virkeligheden gerne vil have... Hvad er det? Hidden door. Hvad koster den? 8.000. Koster den ikke 3.500 for? Rul lige nu. Fordi det, vi i virkeligheden allerhelst gerne vil have, ikke også? Det er flere penge. Ikke også? Det er flere penge. Det er det hele handler om. Neon dropper. Boop! Sådan. Sådan, Amanda.
har købt Hero Keen merch. Det er jeg glad for. Mega glad for. Tak skal du have, Robert Willis. Det er jeg mega glad for. Det er godt, at det er flot der. Ansigt. Hvorfor skal du ked af det, smiley? Jeg glæder mig til at komme til Fyn. Det gør vi også med Aliens reference. Også mig. Vi kommer til Fyn i magasinet i Odense, og så skal jeg tæve Alien i Aliens reference. Jeg ved godt, den hedder Aliens reference. Han får ikke et ben til jorden. Hvad? Det kan jeg godt allerede nu garantere og love alle dem, der kommer til Aliens reference, at vi kommer til at vinde. Okay, vi tjener okay med penge nu faktisk. Vi kommer til at vinde Aliens reference. Easy peasy, lemon squeezy. Skal vi købe de her ting her? Det virker mange penge at bruge, når der er stadig droppers at købe, ikke? Der er stadigvæk droppers at købe. Hvad er det her? Hvad er det der for en knap? Hvad er det der for en knap? Hvad sker der nu? Jeg ved ikke, hvad der skete. Hvad skete der? Så mange penge har vi nu? Vi har 16.000. Så vi kører det. Nå, upgrader mere! Altid køb upgraderen. Vi elsker upgraders. Så summer lige mig. Hen 4.000 mere. Okay. Okay. Okay, hvad står... Du har en Oscar i stuen. Det er... Vi skal købe resten af huset. I har ikke noget hus. Eller... Grizzly, er det ikke dit der? Nå, det er Grizzlys det der. Aha, okay. Vi tager den hurtige vej ind, da den har... den kan vi ikke mere. Det er så slut med det, ikke også? En ting, man altid skal have, når man har så stort hus. Det her, det er et stort hus, ikke også? Og vi har ikke noget geletter på trappen. Det burde vi have. Men det, vi mangler, ikke også? Det er, at vi mangler en lille hjemmegym, ikke også? Hvor vi kan lave noget bænkpres. Vi kan, løbe om kamp der. Vi kan det der. Hallo? Det er derfor, der er to, ikke også? Så kan vi... Kom, vi... Der! Yeah! Oh, yeah! Okay. Så den er meget fed, ikke også? Den er meget fed. Hvor mange penge har vi nu? Vi har 6.000. 6.000 monetos. Det er ikke særlig mange. Det er ikke særlig mange. For ting heroppe koster sygt meget. Walls 800. Bum. Vinduer 850. Bum. Det koster sygt meget der. Det vi i virkeligheden skal bruge er malerier. Ja. Dem har vi manglet. Dem har vi manglet. Dem skal vi have. Men det vi i virkeligheden skal bruge er den her neon dropper til 28.000. Ikke også? 28.000. Hvordan skal vi nogensinde få 28.000? Hvad? Det ved jeg ikke. Hvordan man nogensinde skulle få 28.000? Ah, wow. Jeg har ingen idé. 28.000. Hvor mange penge er der? Okay, vi har 14.000 nu. Vi skal ikke købe noget af det der. Vi skal spare penge nu. Vi skal spare lige nu, ikke også? Vi skal bruge penge. Hold da, Kristi, hvad sker der? Kristi, du dræbte alt muligt. Jeg reddede ham. Eller, jeg fik ham. Eller sådan noget af den stil. Vi fik ham. Vi gjorde det. Okay, hvor mange penge har vi hernede? Der står, hvor mange penge har vi? Vi har 30.000. Vi skal bruge 8. Vi er 39 nu. Sådan. Det var det, vi skulle bruge. Det var det, vi skulle bruge. Nu har vi penge til at købe den næste dropper. Og jeg garanterer for, ikke også? Så kommer vi til at vælge. Vi skal også have det her våbenrum. Det her våbenrum bliver det næste. Nu kører vi lige dropperen herop. Så kan jeg love dig for, at vi skal have våbenrum. Det bliver sindssygt, ikke også? Vi skal have den her neon dropper. 28.000. Med en sofa. Sådan. Det skal vi have. Og guld. Guld skal vi også have. Guld er meget rart at have. Okay, okay. Så det, hvor mange penge har vi nu? Vi har 9.000 nu. Nu har vi en dør. Hvad er der herude? Er det også det lille soveværelse der? Oh, det er mega nice. Det er mega meget. Det er faktisk meget cool der. Så sover man oppe og nede. Det der, det er en køjeseng for de meget rige. Det er bare... Der kommer mine børn til at sove. Køjeseng for de ultra rige. Okay, men vi skal lige have nogle flere monetos. Vi skal lige have nogle flere monetos, for vi har kun 6.500 endnu, og 6.500, det er altså ikke nok. Hvad sker der her? Du rød... Okay, det er lige meget godt. Der er 8.000 der. Bum. Han har gjort det. Sådan, nu har vi 23.000, og hvis du også har lidt svært ved at fortælle det til at hænge sammen, så bare... Nej, det er bare sådan, det er bare sådan spillet er, ikke også? Det er bare sådan spillet er. Hemmelig dør. Yes. Skal vi bruge. Hvad så der? Yeah. Okay, weapon room floor. We need that. Kan vi lukke der igen? Og den lukker selv! Nu ved jeg ikke, hvordan vi kommer ud, vel? Det er også lige meget. Vi kan købe weapon room walls. Ja, ja. Kan vi købe et eller andet våben også? Hvor mange penge har vi? Vi har 9.000. Black Moon sword. Shotgun. Pistol. Vi kan ikke rigtig købe sådan, men det eneste, vi kan købe, det der. Det har vi så nu, ikke også? Åh, ja. Hæ? Hæ? Skal du også have sådan en? Kjæj. Ej, du må godt tage den, mand. Han har gjort det. Nu har vi det her svær nu. Det er meget godt. Okay, men det er ikke det hele godt. Vi har også 20.000 med her. Bum, lige ned i foråret. Nu har vi 23.000 igen. Okay. Kan du lige se mit nye svær? Christy, du skal ikke trække det der våben på mig. Hey, prøv at gøre modstand. Hvordan?
Så er det. Vi fik ham. Vi fik ham. Det handler om at være sød ved sine fans. Det er det, vi er her. Vi var søde ved Christy. Han startede. Okay, vi kan købe guld. Det skal vi have. Det er dejligt. Lad os lige få købt det her færdigt. Vi kan købe Leaf Aura. What the crap? Bubble Aura. Hvad skal med det her? Okay. Okay. Så det så, ja, det har vi så nu, ikke også? Så vi kan købe tredje sal. Og trapper til tredje sal. Og ja, har vi været har vi været hernede? Har vi tjekket det her ud? Vi har overhovedet købt noget spil. Det skal vi have. Mange penge, vi har 10.000. Okay, så har vi lille soveværelse her. Walk-in closet. Very nice. Very, eller, jeg ved ikke om... Et skab i hvert fald. Very nice. Okay, de der blade er pænt irriterende nu. Skal jeg den der? Er det toilet der? Interior? Det er et bad. Ja. Okay, hvis du skal bruge det, så går jeg ud. Det er helt sikkert. Alright. Lad os lige se. For jeg går ud fra, at der er kommet flere droppers herop, ikke også? Er der det? Er der ikke det? Der er ikke nogen droppers. Vi kan købe et miniature battleship. Jeg har besvær ikke penge til, men det kunne vi købe. Okay. Vinduer 4.000. Det har vi ikke penge til. Vi har ikke flere penge nu. Vi har brugt alle pengene. Flot billede. Okay. Vi har brugt alle penge nu. Vi har 0 moneter tilbage. Vi har brugt alle penge. Okay, men heldigvis så er der lidt penge her. Lidt penge. Det gør godt på kontoen. Lidt penge ind på kontoen er fint. Det er rart. Der går penge ind på torsdag. Så nu kan vi købe garage gulv. Ja, vi kan købe garage dør. Ja. Vi kan købe en... Hallo? Hey, Nora. Kunne du bare lige åbne døren der? Fedt. Garage walls. Garage interior. Okay, og så kan vi købe en... Hvad har vi penge til? Vi har penge til. Ej, hvor er den fesen? What the crap? Jeg har lidt håbet, vi kunne købe en Lamborghini eller et eller andet. Men nej. Vi har fået en mega nede motorcykel. Det er fint nok, altså. Okay, Nora. Du vejer rimelig meget. Det er det, der er problemet. Okay, det er som om den ikke helt ved det, jeg vil. Den er fed, den her. Nej, ikke stop mig. Jeg lægger ikke. Hvad sker der? Why? De vil stjæle min motorcykel. De prøver at stjæle min motorcykel. Okay. Til våbenrummet. Alle sammen ned i våbenrummet. Hvis nu skal være noget sygt. Vi har 31.000. Ikke også? Hævn, skriver han. Jeg skal give ham hævn. Bip. Ned i våbenrummet. Vi skal have en pistoletters. Yes, sir. Skal vi have den her? Yes, sir. Sådan, så kan I da, okay. Nora. Sådan. Jeg ved ikke, om det var Nora, der gjorde det, men jeg fik nogen. Sådan, og så tager vi over og besøger dem herovre. Gus. Grizzly. Tiai. Har du den her? Sådan. Der er ikke skalade. Kom nu, skyd. Yes. Vi gjorde det. Okay, vi har fået vores hævn. Vi har nu fået vores hævn. Sådan. Og vi gjorde det. Hey, dude, der var en, der skrev i chatten, ikke? Vi har gjort det. Okay. Vi er ikke færdige med det endnu. Du skal ikke tage min motorcykel! Luk døren! Crap! Okay, det er vildt fedt at lukke døren, når det er gået ind. Altså, så det vil bare sige, det hjælper helt vildt meget. Okay, inden vi gør noget, vi skal lige have pengene. Der ligger nemlig lige 30.000 og venter på os her. Bum! Sådan der, fordi vi skal bygge den her mansion færdig. Den er jo ikke færdig nu, det kan alle være se. Der mangler også skeletter alle mulige steder. Okay, våbenrummet er en ting. Det er fint nok. Jeg ved ikke, om vi skal have alle våbne, men vi skal i hvert fald have hele huset. Vi har poolen. Det er så fint nok. Men hvad med, mangler der ikke alt muligt her? Godt synes man, der mangler alt muligt her. Men heroppe mangler der alt muligt. En lille battleship for eksempel. Det manglede vi. Det havde vi ikke før. Det har vi nu. Og også, alle synes, det var fedt, vi fik det. Giant disco floor. Det skal vi også have. En bar skal vi have. Lounge. Det skal vi have. TV. Det er billigt. En dør. Det er også billigt. Og så skal vi have vinduer. Sådan. Og tag. Skal vi bruge et tag? I tilfælde, at det regner selvfølgelig. Okay, det er fint. Nu har vi et tag. Slap af. Okay, så har vi... græs. Det skal vi selvfølgelig have. Er det her en lille golfbane? Er det en lille golfbane, vi bygger her? Jeg kan ikke købe noget. Der er ikke nogen penge. Men det får vi nu. Alle sammen, slap af. Der er penge hernede. Der går penge ind på... Nora. Slap af. Nora, chill. Chill. Okay, Selina spørger, om hun får et billede. Det må hun gerne. Jeg ved bare ikke, hvor hun er henne. Kaching! Jeg gjorde ikke noget. Jeg tog den bare frem. Vi har 30.000. Okay, hvorfor er det altid 30.000, vi har? Det magiske tal. 30.000 er et godt tal. Ikke også? 30.000 er et fint tal. Så hvad? Vi har alt det her. Okay. Rull over. Det man kan få
for 30.000 moneter, ser vi også. Det er selvfølgelig ikke den der. Nej, men vi kan få det her ud, ikke? Det skal vi have. Vi kan få path. Ah, og lanterner. Ah, hvor fantastisk. Og træer. Ah, hvor smukt. Og bænke. Ah. Det er meget cool. Altså, det er en meget fin lille tavserest der. Så kan man sidde her. Nyde udsigten over det der. Og nyde udsigten her over det der grimme hus, der er derovre. Hvad sker der for, at du har bygget dit hus færdigt, mand? Nej, nej, nej. Christy. Christy. Christy, sådan. Åh, han prøver at dræbe mig. Åh. Vi gjorde det. Vi gjorde det. Vi gjorde det. Vi har, og det vi har nu, ikke også? Det vi har nu er 30.000 eller lange. Og skal jeg vise jer, hvad man kan få for 30.000? I har måske allerede gættet, hvad man kan få for 30.000. Nu skal jeg vise jer, hvad man kan få for 30.000. Vi får Giant Disco Floor. Oh yeah. Det er det, vi har manglet hele tiden. Jeg er vildt glad for den her. Jeg ved ikke, hvorfor. Den er fin, ikke også? Den er, men derude. Det er fedt. Sådan. Så er der festus, kamkin. Okay, det er lidt fedt, hvis I andre ikke danser, vil jeg sige. Hvis der kun er meget danser, så bliver det akavet. Okay, det... Åh, det er fedt. Jamen, det er skønt. Det er skønt. Det vi gør, ikke også? Vi skal have de sidste penge. Vi har de sidste penge, og de skal bruges på noget meget fornuftigt. Meget vigtigt. Vi har 22.000. Selina, jeg er her, mand. Sådan. Hun vil nemlig gerne have et billede. Hun vil gerne have et billede. Sådan, du må gerne få et billede. Skal det være et billede, hvor jeg gør sådan her? Ja. Er det ikke godt billede? Nu kommer de andre, Selina. Skynd dig. Har du taget billedet? Fordi de kommer nu, de går helt amok. Og nu har vi jo mange penge. Vi har 22.000. Vi har 22.000. Og det man kan få, er vi sikre på, at vi har alt sådan ellers? Der er ikke noget nede i haven eller andet, vi mangler, vel? Jeg tror, vi har gjort det. Vi kan købe den vigtigste aura af dem alle sammen. 100.000, den kan vi ikke købe. Vi kan købe den her til 15.000. Godt. Det her, det er en flot aura. Så kan alle se, at vi har kassen herover. Så kan alle se, at det også er de rige. Men jeg tror, vi har gjort det. Jeg ved godt, der er lidt flere ting, vi kan købe. Der er flere våben, vi kan købe, og der er de aura, vi kan købe. Men selve huset er færdigt. Så vi tjekker det ud udefra, for lige at få en fornemmelse af, hvor sejt et hus det egentlig er, vi har bygget. Prøv at check it. Check it, mans. Check it. Godt. Det har vi bygget det der. Det er vores hus, så vi har gjort det super med... Nå. Okay, Superman sin tycoon, ikke også? Hvis du kunne lide videoen, må du gerne vise det super nemt. Vil lige like-knappen sådan den der, og smid en kommentar ned under os, og fortæl mig, hvad du synes. Og hvis ikke du allerede har gjort det, så husk også at subscribe til kanalen, så lover jeg, så skal der nok komme mere. Tak fordi du så med. Jeg håber ikke, at vi ses.